sandaler. Pascal, det er et fingerpuslespil. Slap af. Svaret skal nok komme. Åh, du grådeste! Fældsbar, hvad er der galt? Jeg er en slem knibe. Der er lige opstået et uforudset skudtilfælde. Men jeg vil ikke lade min lille perle være alene. Åh, bare rolig. Jeg kan passe ham. Åh, tusind tak. Du er en engel. Åh, hvor er du bare nuttet. Åh, det er okay, lille ven. Ikke vær bange. Har du ikke læst eventyr? Prinsesser og små nuttede skovdyr er altid de bedste venner. Nej! Vent, kom tilbage! Det er jeg virkelig ked af! Du Mille, det er jeg meget ked af! Pascal, hvordan i alverden skal vi få fanget den bedårende lille kanin? Det er godt, Pascal. Du fandt ud af det. Når jeg slapper af, vil svaret komme til mig. Godt. Afsted til mit lykkested. Okay. Fald fuldkommen til ro. Tag til dit lykkested. Bare bliv ved med at tænke rolige tanker, og så vil svaret komme til dig. Nå, lad os så finde den. Kanin! Wow! Jeg troede ikke, at afspænding helt bogstaveligt ville give mig svaret, men jeg skal ikke betvivle magien i prinsesser og små nuttede væsner som dig. Du er så nuttet! Nu må vi have dig tilbage til din yndlingskål. Nej, vent! Hvad er det, du laver? Perle slap ud et øjeblik, men her er han i god behold. Det der er ikke Perle. Det er det der. Men det er jo et kålhoved. Og en perle af slagsen. Og hold så den afskyelige knæver langt væk. Han er altid ude efter min skat. Bare slap af, Rapunzel. Bare slap af.